Tænk, at det skulle ende sådan her. En hel eftermiddag spildt. Det vigtigste er jo, at vi prøvede. Og selvom vi fejlede. Nej, det er ikke slut. Der er stadig én udvej tilbage, men I skal gøre præcis, som jeg siger. Kom så, du. Gør det. Jeg kan bare ikke få mig selv til at skælde. Jeg er blevet for godt opdraget. Tag dig sammen. Det er ikke særlig svært. Du åbner posen. Du spiser slikket. Du lægger posen tilbage, hvor den var. Og så er det overstået. Lad mig lige få det på plads. Jeg bad dig om at opføre dig som en fornuftig far og være et godt eksempel for dine børn. Så du beslutter at tage det med ud og stjæle? Det er nok. Jeg tror, Sørme, jeg har gjort det. Nu har jeg endelig nået den. Nået hvad? Grænsen! Må vi så få noget chokolade? Ja! Ja! Jeg vil slippe! Hvad sker der med mor? Det er ikke jeres mor længere. Det er en rasende djævelvind. Det er bare en alle sammen. Hun er gået af mor. Kom, mor. Jeg vil ikke slikke alligevel. Pas på, far. Hun er ude efter dig. Hjælp mig en eller anden. Stans, frue. Nej. Få mig til det her. Jeg er ikke trænet til det her. Jeg har brug for hjælp. Skal du have hjælp? Ja, tak. Tak. Jeg vil gøre hvad som helst. Gratis smagsprøv her. Ja. Jeg er færdig. Den er bare far. Far, må jeg få noget slik? Ja, min dreng. Bare du ikke siger det til mor. Richard! Far, du sveder. Du afslører dig selv. Det kan du sagtens sige. Det er ikke dig, hun vil have. David, Anais, nu! Undskyld, mor, men du må lige tage den lidt med ro nu. Ja, du er ikke et godt eksempel for børnene. Det må I virkelig undskylde. Jeg overreagerede fuldstændig. Hvad er jeg for en mor? Nej, det var mig. Hvad er jeg for en far? En fed mandsling. En buttet Peter Pan. Vi respekterede ikke din autoritet, mor. Du gør det jo for vores egen skyld. Og når forældre siger nej, så mener de nej. Kan du man tilgive os? Selvfølgelig. Alle børn tester grænser ind imellem. Og de fleste mænd gør det hele tiden. Lad os komme hjem. Jeg er udmattet. Er hun væk? Måske. Har du noget til os? Tak. Tak også. Tak. Vær sød. Aldrig at komme tilbage. Jeg siger Helle for morgenknasen. Jeg havde sagt Helle for morgenknasen. Men du sagde det inde i dagligstuen. Man kan kun sige Helle for mad, hvis man står i køkkenet. Stakkels enfoldige Raven. Sammerumshelle gælder kun for fjernbetjening og computer. Man kan altid sige Helle for mad i et andet rum. Så sagde jeg Helle for morgenknasen i går. Nu stopper du.
Man kan aldrig sige næste dags Helle for noget som helst. Nej, det ved selv jeg. Okay, okay. Helle! Støj nu og skændes over Helle-retten igen. Kan I ikke se, at Helle-reglerne er for stressende og tumle med? I må hellere komme med mig. Star. Hvad så? Velmødt, ven Cyborg. Jeg havde tænkt mig at flippe ind på bænken. Beklager, Star. Jeg har allerede sagt Helle for bænken. Hey, jeg sagde Helle for bænken først. I to kan skændes som jeres bænk Helle resten af dagen. For jeg har sagt Helle for dammen. Hey, hvad var det, jeg sagde? Ingen Helle-ballade i haven. Hvad laver de nu herinde? De flippede helt ud, så jeg inviterede dem. Men jeg sagde jo, min have var den hemmelighed. Ja, jeg er helt med. Ingen må vide, at det her sted findes. Hemmelighed dør med os. Jeg opsøger haven for at slippe for dem. Det var koldt sagt, men jeg er helt med. De blomster! De var alt for farverige. Bare rolig, Star. Jeg lukker bare lidt mere sol ind, og så skal blomsterne nok klare sig. Og se, jeg har lavet dammen om til en fed jacuzzi. Men hvad med de fisk? Åh, Flammeflams! Åh, en tragedie! Han har mødt sin skaber! Hej! Han chiller bare ligesom os! Ikke også, Flammeflams? Jeg betroede dig! Den hemmelighed om den have! Au! Stadie 1, stadie 2, stadie 3, stadie 4. Åh nej, det må være stadie 4 af udflipningen. Flippen kommer rent faktisk ud. Wow, hun ser flippet ud. Jeg siger Helle for bænken. Det har jeg allerede sagt. Bænken er min. Helle. Venner, I må droppe det der helleri. Det er for stressende. Stadie 1, stadie 2, stadie 3, stadie 4. Det her er min skyld, tænker jeg. Jeg må have de udflippede flippet ind igen. Have, jeg må lave en have. Hvad var det starfra, jeg havde igen? Blomster! Og så en bænk. Fiskedam. Og nogle dyr. Jeg må have nogle dyr. Hold da op. Jeg nyder virkelig dette vidunderlige haverefugium. Her er blomster. Og fiskedamme og bænke. Se, en dejlig have. Så fredfyldt. Hvad med at sætte dig lidt på denne rare bænk? Afslappende. Ballerne bliver favnet. Jeg er så ked af, at jeg ødelagde din have, Star. Du betroede mig dens hemmelighed, og jeg svigtede dig. Du er tilgivet, ven Cyborg. Du ønskede blot at hjælpe de venner i nød. Men lad os nu nyde den fred og den ro i den nye have. Halløjta!